Og bare lige for en sikkerheds skyld, så starter de med at slå whitelist til, som der ikke er nogen, der er fucking... Ingen, der sådan kommer ind. Ja. Jamen, Det kan jeg huske en, ikke også, hvor jeg sad og filmede med en af mine venner inde på den anden server der, jeg har ikke også. Så sad vi og filmede, og så lige pludselig joinede der en englænder serveren. Nå, det var virkelig irriterende. Ja, lidt. Hun skrev ikke noget, vi bandede hende bare. Jeg ved ikke om det Ja, var nej, det var faktisk en pige, fordi hun havde pigenavn. Så jeg ved, det regner med, det var det var faktisk noget af den stil, hun havde. Ej, fed! så der var jeg bare sådan en eller anden nej. Det var noget af den stil, hun hed. Hun hed i hvert fald et eller andet Icy eller andet. Det kan jeg nævnt, men fuck det. Jamen, hun hed et eller andet Icy eller andet. Det er jo noget i den stil. Okay, det var nok mere et andet sprog. Jeg tror ikke engang, det var et sprog. Og jeg vil meget hellere lege doktor med din søster. Søster. For hun er sød og render rundt med verdens... For hun er sød og render rundt med verdens største bryster. Bryster. Ej, det er nok ikke noget, det vi skal sidde og synge på YouTube. Nej, ikke hvis det er rigtig små børn der. Sorry. Så bare så foran sådan 0. klasse. Ja. Hun er sød og render rundt og biber alle. Med verdens største bib. For hun er sød og render rundt med verdens største biber. Biber. For hun er sød og render rundt med Justin Bieber. Ja, Bieber. og han er ikke særlig god til at synge. Synge. For du. Jeg var bare gået ned ad den der lille høj. Den der høj, vi startede på. Jeg har lavet 23 Det var ikke. og Yes. 16 saplings. Jeg synes, det er lidt et underligt spawnområde, vi havde. Ja, ikke også? Ja, vi har med. Måske vi lige skulle... Tror du ikke, vi skal hugge noget sten og sådan, så vi kan få lidt mad med? Jeg har 2 æbler, er det mad? Ja, det er det. Det er ikke så meget. Nej. Nogle plugins, vi skal have. Altså den her... Nice. Vi kommer i det her video, der kommer vi ikke til at filme så langt. Og imens, Og så tager det mindst 400 dage. og mens vi sidder og filmer den her video, så er det søndag. Er det Ja. søndag? Jeg troede, det var lørdag. Du er bagud, Knejs. Ej, nej. Jeg vidste godt, det var lørdag. Altså, jeg har aldrig troet, det var søndag. Nej, slet ikke. Fuck. Nu kukker jeg virkelig i det. Okay. Hvor dig, du sidder vist fast, din lille slappert. Hun er sød og render med verdens største biber. Siden første skoledag har hun kigget løs på Justin Biebers Nå ja, jeg ved godt, hvad du mener. Den der lille ting, der sidder på drengen. Ja. Det er privat. Som også kaldes Privat. nej, som også kaldes klokkerne. Ja, og dealeren.
Nej, men det er Det dejlige klokkeværk. Eller som min lillebror, Som han jeg plejer, kalder det i min klasse. Det dejlige klokkeværk. min lillebror, han plejer at sige vandmeloner. For helvede, det er jo babserne, der er vandmelonerne. Når min lillebror gør, så siger det er vandmeloner. Og så siger du skal have en tryllebør til at gå rundt og slæve med dem. Så han har slægt dem op. Jeg vil sgu kalde det. Jeg vil sgu hellere kalde det. Kalde det den dejlige der. Den dejlige der. Den dejlige der. Er det ikke den dejlige der? Okay, nu snakker vi om noget andet. Ja. Det var sådan helt fucked. Okay, ja, jeg har nogen version, men jeg bruger det ikke. Jeg har slået det herfra, sådan at... Hvorfor fortæller du det egentlig? De kan ikke se det. Ej, men jeg har det stadig. Så de vil gerne have beviser, okay, jeg kan da komme over og bruge fly, hvis jeg skal være. Nej. Jamen for helvede, du er oppe. Det kan man bare ikke se, fordi jeg ikke har nogen plugins på. Vil du have set stensvær? Ja, fint nok med mig. Men skal vi ikke nok lave et hus? Jamen det skal vi først lave, når vi har fået, ja, Da. Se her, folk. fået en seng. Siden første skoledag har Rasmus været pisse træls. Fordi hans mor syntes, han var så grim, vi ikke flere børn. Jeg prøvede lige at gøre noget. Ved du, hvad det er? Der kaldes beep. Ja. Jeg dræber nogle Okay, jeg har ikke lyst til at snakke om det der mere. Nej, ja. Hold op, Rasmus! Altså, der er kun den lille gode, dejlige Han ting op i din han stak kun stangen op i... i røv. Han stak kun min... Eller han kan stakke kun sin stang op i min nummer. De steder i mennesker kalder for nummeren. Har du set det, Marvin? Okay. Hvis du overhovedet ser sådan noget. For du er sød. Du er dum. Nej, for du er... Ja, det er sådan noget, der kommer... Det er sådan noget, der kommer for at reklamere. Man skal bare være ligeglad med det. For du er sød og grim og Den her rand. server, den kan kun være oppe i 2 timer. Ja. Og vi regner med, at videoen bliver sådan 11 minutter for hver. Sådan cirka 11 minutter. Så vi skal lave ret mange videoer, hvis vi hele tiden vil gøre det. Nu er den ene stoppet, så laver vi... Fordi at serveren den havde været åben i sådan 1 minut, da det var sådan vi begyndte eller videoen. Ja. Ikke filmen. For jeg... Det er en film for YouTube. Ja. For jeg er sød og grim og render rundt med verdensmester diller. Okay, det der vil vi ikke snakke om. Fordi den testpæk jeg har ikke også der, hjerterne de er blå. Og vand... Den kender jeg sgu godt, den har jeg sgu set før. Og midten den er sådan rund. Og den der, hvor meget internetforbindelse man har, den er også blå. Og netterportalen er også blå. Du skal gætte på, at ham der har lavet testpækken, han kan godt, hans yndlingsfarve det er blå. Yep. Og himlen den er blå. Det er de fleste himler jo. Og vand det er blåt. Ej, det skulle virkelig... Nu skal jeg lige stille Doomcraft på. Den synes vi virkelig er flot. Ej, lige nu er der ikke det der flot noget. Men det er nok klart ikke også. Altså, det var inde på en anden server, der var sådan mega... Ja. Der var stjerner over det hele næsten, ikke? Og der kom stjerneskud og sådan noget. Og der var en kraftig stjerne, og månen den ser lidt nakkelig ud, synes jeg. Men det var ellers mega pænt. Nå, det er da også nogle gange så er den også sådan kvart og halv og sådan noget. Ja, det er da også på de testspæk, jeg bruger, der er den også sådan. Nogle af dem, jeg bruger, der er den rundt, men den, jeg bruger lige nu, der er den firkantet. Nej, der er den rundt. Se, og det ser mega livagtigt ud, faktisk. Er du oppe i luften, eller hvad? Nej, jeg svømmer. Nå, Se, hvor livagtigt det ser ud. du svømmer. Det ligner faktisk en rigtig.
rigtig hen. Nej, en rigtig... Det var godt, jeg fandt noget kul, var. Har du brug for mad egentlig? Ja. Det var godt, jeg fandt noget kul, var. Det var godt, jeg fandt 8 stykker kul. Jeg skal have noget bøf først. Jeg Det var har meget... en madbar tilbage. Seriøst, jeg har ikke nogen overhovedet. Det var du ikke alt. Nej, jeg har allerede mistet 5 liv. Man plejer altid at miste ned til 5 liv. Nogle gange imellem, der mister man ned til et halvt. Du tog min bøf, gjorde du ikke? Men jeg har mistet 3 liv, altså fordi du slog mig. Og så havde jeg en madbar tilbage. Hvor har du spist en bøf, eller hvad? Ja. Okay. Ja, jeg Ikke skal, liv endnu. jeg skal bare lige have en sidste bøf, så må du godt få noget. Ej, Jesus. Nå, vi ses YouTube. Seriøst. Vi skal lige stå på ovnen, og jeg skal i hvert fald stå på ovnen. Ja, vi ses YouTube. Vi ses YouTube. Hej hej.